Det var Snedronningen. Jeg har spekuleret på, hvordan jeg nemmest kommer ud af skoven, sagde Alice meget høfligt. Her bliver så mørkt. Tweedledee kiggede på Tweedledum og fnisede. Et sted, hvor jeg kan holde fri. Et magisk sted, fuld af tangers fantasi. Der vil jeg gemme mig og drømme mig i lang væk. Det trylleri fra de bøger, jeg har læst. Der vil jeg gemme og blive et sted langt fra. No